sang, og velkommen til den her video. I dag har jeg min kameleon med, som det hedder Leon. Og nu vil jeg fortælle lidt, hvor han bor henne, og hvor varmt det er sådan cirka. Og hvad han godt kan lide at lave, og hvorfor han er bange, og hvorfor han er sur. Og ja, hvorfor han er min bedste ven. Jeg kan ikke lige se ham kravler. Han kan godt lide at kravle på mit tøj. Så lad os egentlig komme i gang med den her video. Så altså det første vil jeg fortælle om, hvor han lever. Jeg tror sådan, han lever i Sydamerika, i Afrika, hvor der er skide varmt. Jeg tror sådan cirka der er 100 grader der. Og så hvad han godt kan lide at lave og sådan noget. Han kan godt lide at gemme sig. Han kan godt lide at sidde på en pind. Han kan godt lide at sidde i planter. Han kan godt lide at være ude. Han kan godt lide... Ja, han kan godt lide mig. Nu vil jeg fortælle, hvorfor han godt kan være sur. Han kan være sur, hvis du tager for eksempel... Jeg kommer lige om lidt. Nogle gange bliver han sur på den her. Nå, det gør han så ikke lige. Jeg skal have noget drik. Han kan godt være sur, hvis du bare sådan tager direkte hånden ind til ham. Sådan for eksempel, hvis jeg gjorde sådan her, og var lige ved at røre ham, og han ender med at vende sig om og gøre åben munden. Og sådan sige en eller anden lyd, som jeg ikke ved hvad. Han siger på en måde sådan her. Det var det ikke lige. Så hvorfor han er glad. Altså hvis han er lysegrøn, så er han glad. Men hvis han er mørkegrøn, så er han lidt sur og ked af det. Men hvis han er helt vildt sort. Undskyld, hvis jeg hoster. Så er han ked af det. Første gang han kom, og så kan han også ende med at være bange. Altså, hvorfor han er min bedste ven? Altså, når jeg fik ham, han havde sådan en marker, tror jeg det var. Og så tror jeg han godt, så fik han selvfølgelig en ny marker. Og det var mig. Og så tænkte jeg sådan, jeg vil da gerne have en kameleon, de er jo vildt seje. Men jeg vidste jo ikke noget om kameleoner. Så jeg ved ikke helt, hvad jeg sådan skulle sige til kameleoner. Og så er kameleoner egentlig også bare mit yndlingsdyr. Så har jeg sådan en falsk en her, og den har jeg fået i dag. Og så hvis man sætter den for eksempel op til ham, så bliver han skidebange for den. Det gør ikke noget. Og så er han egentlig også bare min bedste ven. Han har været min bedste ven i lang tid nu. Jeg ved ikke lige, hvor lang tid jeg har haft ham, men han er virkelig nuttet. Det er sådan, hvad han skal gøre. Og så nogle gange kan han også godt finde på lige at... Nogle gange skal han også lige holde styr på sin kameleon. Og han spiser alt, men han kan ikke så... Og nu spiser han bare græshopper. Hvor er du gerne hen? Jeg kan godt lide. Så det er egentlig bare det, han egentlig laver. Og han kigger på mig. Og han kan sådan tage øjnene helt bagud, så de kigger den her vej. Så kan han tage dem op, ned, siden, den her vej. Altså, den der vej. Den der vej. Hvis jeg gør sådan her, og kigger den vej. Så det er egentlig bare det, han egentlig laver for tiden. Og så sidder han bare og kæver sig. Nå, ikke mere om, hvad han laver og sådan noget. Nu er det mere om ham. Og mig. Altså, hvis du gerne, når du skal have ham, så skal du tage under hans mave. Og så skal du være meget forsigtig, hvis du har en kameleon. Og første gang, der må du ikke tage den ud i nogle par uger, før han har vendt sig til, hvor den er. Og lad være med at tage et lille bur. Det skal være stort med planter og alt muligt, så det kan gemme sig. Nu har jeg jo haft ham i et stykke tid nu. Eller i lang tid, et stykke tid, hvad kan man sige. Og du kan selv lave et bur ud af træ og alt muligt.
Men der må bare ikke være åben. Men så når jeg bliver stor, sådan 13-14 år, så laver vi noget heroppe, så han kan være deroppe i stedet for. Så det bliver egentlig det, vi skal til at lave. Og så, ja. Tak for, at I så med i den her video. Jeg laver et klip mere, så ja, vi ses. Hej, tak for, at I så med. Så lidt væk fra William. Se. Nå, vi ses.